I pausen, der har der været en del henne og spørger mig, hvorfor jeg ikke går lidt hårdere til panelet. Og det sådan en opfordring skal man jo ikke sidde overhøre. Og i virkeligheden kunne jeg godt tænke mig at starte direkte der, hvor vi slap her før pausen, Kupik. Altså, du tabte valget på at foreslå den type reformer, som du lige har forklaret, er helt uomgængeligt nødvendige under alle omstændigheder. Det har vi forstået. Hvad sker der, hvis ikke disse reformer bliver gennemført, hvis der ikke er en vilje i Grønland til at gennemføre dem? Og Minik har ret i, at pengene ikke kommer fossende ind i landsstyrets kasse. Hvad står Grønland overfor? Du siger, det er nødvendigt, men der er intet, der tyder på, at de er på vej. Minik siger, selv i en ret positiv scenarie, så kommer de her penge altså ikke i målstok, som... Hvad er det så for en fremtid, vi ser ind i? Ikke hvad for en... Nu er vi ikke i, hvad for en fremtid ønsker vi. Men hvad er det for en fremtid, vi realistisk ser ind i? I vores levetid. Nej, men skrækscenariet er selvfølgelig, at vi kommer til at kigge ned i et sort hul. Både i økonomisk forstand, men også i forhold til at kunne opbygge en vilje til vitterlig at gøre det, der er nødvendigt. Og det er et scenarie, som vi alle sammen, tror jeg, ligesom skubber fra os og siger, at det er den situation, vi er ikke inde i. Og derfor må vi gøre de ting, som gør, at vi ikke ender i den situation. Ikke? Hvis alle de ting, der ikke måske sker, så vil jeg være alvorligt nervøs for, at vi kommer til at stå i en situation, som er meget uholdbar. Og vi ikke er i stand til at honorere de krav, der er til, hvordan samfundet skal forvaltes. Og vores behov for at tage os af de gamle, for uddannelse og børn osv. osv. Så selvom det måske er et muligt scenarie, så vil jeg helst ikke beskæftige mig med det i den forstand, at jeg vil hellere gøre alt muligt andet, som forhindrer os i at komme i den situation, som vi kunne skitsere. Fordi altså det ville jo tappe alle kræfterne og måske spærre for en eller anden forestilling om, at der er altså en fremtid, som en mulig fremtid, som er langt bedre end det. Men hvis jeg lige, altså stadigvæk, jeg kan godt forstå, at du ikke, at du meget hellere vil arbejde for, at vi ikke kommer i situationen, men omvendt kan man sige, når man ser på den politiske virkelighed i Grønland i dag, så er det jo ikke sådan den dybe vilje til dybtgående reformer, som præger Grønlands politik i disse uger og måneder og år. Så det, er måske, det skal jeg ikke gøre mig klog på. Det er måske ikke... Nej, nu er det mig, der sagde det. Så det er måske ikke sådan en fuldstændig hypotetisk scenarie, som man måske godt holde dig lidt fast på. Hvad er det, der først kommer til at give sig, hvis man ikke får disse reformer, og hvis der ikke kommer en julemand med pengene? Hvor er det? Du kender Grønlands politik så godt som noget andet menneske og Grønlands økonomi. Hvad er det, der kommer til at ske inden for jo forbløffende få år, hvis udgifterne stiger, bloktilskuddet går lige ud, og indtægterne i bedste fald også går lige ud? Nå, men så vil jeg tillade mig at sige noget, som jeg har sagt tidligere. Så ser vi vel på et Grækenland i bare nogle andre proportioner. Ikke? Altså, at systemerne bryder sammen, og vi ser en yderligere polarisering med hensyn til de vilkårene i befolkningen. Og hvor vender man sig så hen,
så er det vel det nærmeste det at se på Danmark og bloktilskuddet. Og det er jo ikke særlig opløftende. Altså. Det er ikke særlig opløftende. Jeg kan godt komme tilbage til det om et øjeblik. Men inden da måske spørge Minik. Du var jo selv oppe og præsentere, og rapporten var med til det. Jeg ved, at du har haft møder, og det er offentligt kendt, med det nuværende selvstyre og med selvstyreformanden. Og hvad er dit indtryk af, hvordan rapportens analyser og konklusioner er sunket ind i det grønlandske selvstyre og i den grønlandske regering? Altså jeg vil først og fremmest sige, at altså på grund af den debat, der har været i de grønlandske medier og også til de offentlige arrangementer, der har været i Grønland, der kan man vel sige, at i hvert fald hovedtesen, som den har været præsenteret, det har været, at det er et politisk partsindlæg. Og selvom man ikke har sagt, hvem parten er, så går jeg ud fra det, man mener, det må være Danmark, som på en eller anden måde, altså sådan som jeg ligesom hører tankerne bag det, det er vel, at i virkeligheden er der de her enorme naturrigdomme, men nogen, det kunne være Danmark, ønsker ikke, at Grønlands befolkning skal være klar over, at de har de her rigdomme, og derfor ligesom opfylder at udvende dem, og derved kan blive fastholdt i et afhængighedsforhold til Danmark. Ikke? Det er sådan cirka den måde, jeg tolker det på. Man kan sige, at vi havde jo en debat i politisk, men du så fik, hvor vi fremlagde det her, og hvor Jens F. Kirkegaard, som er minister på råstof og erhverv, han refererede til råstofstrategien, som er i høring nu. Og der kan man, og han har også offentligt jo i Semitsjak, Grønlands største avis, skrevet, at ifølge råstofstrategien, så vil der være 5-10 miner i drift inden for 5 år og 2 oliefelter i produktion. Og det kan man jo så sige, at hvis det er strategien. Og nu har han retfærdigvis dementeret det siden han, ikke sandt? Jo, men han skrev der alligevel et oplysende indlæg til befolkningen som modspil til vores rapport. Så det kan man så sige, at det er godt nok dementeret, men det afspejler jo alligevel, at der formodentlig er nogen, som enten tror, at det er rigtigt, eller i hvert fald håber så meget, at det er rigtigt, at tingene kan ligesom, skal man sige, falde på plads, inden det ramler. Ikke? Men altså, jeg synes jo, at det som hele bevæggrunden til at lave det her, det er jo at sige, at virkeligheden vil være der under alle omstændigheder. Og vi synes fra udvalget fra universiteternes side, at det er langt sundere, at virkeligheden det er et fast fundament, man bygger noget på, end det er noget tungt, der falder ind ned i hovedet på et senere tidspunkt. Ikke? Og det er bevæggrunden. Derfor kan man også sige, at det er lidt skuffende, at den her sådan, retorik om, at det er et, skal man sige, et politisk farvet partsindlæg fra en eller anden ubestemt part, som ønsker at ligesom ødelægge den grønlandske drøm om selvstændighed. For det er det jo ikke. Og jeg synes faktisk, at den er, har en lang række punkter, hvor den siger, at nu mineraler ikke er løsningen, så kunne man jo prøve at se på noget andet. Og så vil jeg sige en helt anden ting, det er så også af industrien. Alle dem, vi har talt med fra industrien, de siger, sig mig gange i himmelråbende idiot, siger det ikke helt, men siger, det er jo godt nok den mest optimistiske rapport, jeg nogensinde har set. Har du nogen indtryk af, hvordan den videre proces omkring rapporten kunne være, eller er, altså er der aftalt mere, eller er vi sådan set, altså er arbejdet, som startede, som I mindede om, med en fælles kronik, I glemte at sige hvor, men det er der jo ikke nogen, der kan være i tvivl om. Er der noget videre aftalt om den proces, og hvad sker der mere altså, i sagens anledning? Jeg tror, der er en ting, som i hvert fald nok kan ske, og som vi håber også sker, det er, at der er de her ting, vi kalder opmærksomhedspunkter, som er nogle punkter, som man kan sige, uanset om potentialet er det ene eller det andet, så for at man overhovedet kan få råstofsektoren til at være til gavn for Grønland, så er der nogle ting, man skal se på. Og som man må, og der som Kupik har sagt, man har en lov om råstoffond for eksempel. Der er forskellige andre ting, som både har at gøre med borgerinddragelse, det har at gøre med zoneinddeling af Grønland, så det hele ikke er én ting, men man har erhvervszoner for én type erhverv, her er nogle andre her osv. Så der er en række ting, som er, skal man sige, mere konkrete opmærksomhedspunkter, som udspringer af arbejdet med rapporten. Der kan man håbe, at nogle af de bliver politisk aktiveret, uden man nødvendigvis behøver at tage rapporten til indtægt for det. Så jeg håber, at der alligevel er noget gods, som om ikke andet i det dulde, det bliver brugt til et eller andet. Nå, men altså, jeg synes jo i virkeligheden, det er opløftende. Altså, man kan jo reagere på mange forskellige måder, men det der er det opløftende, det er, at der bliver peget på nogle realistiske scenarier, frem for ønskescenarier eller drømme om, hvordan det kunne blive engang. Den her rapport peger på, hvordan man realistisk set kunne komme afsted med øget selvstændighed.
for Grønland. Og det er det, rapporten mener jeg, eller der hvor legitimiteten ligger, og altså ikke som jeg startede med at fortælle om de reaktionsmønstre, der var, at det smadrede drømmen om Grønlands selvstændighed. Det mener jeg slet ikke. Nu har vi noget, som er bygget på viden om forskellige forhold. Og det nye ved den her rapport, det er, at man jo har sammenstykket den viden, som man har om råstofferne, om verdensmarkedet, om kineserne, om hvordan økonomien fungerer normalt og så videre og så videre. Og det er jo det, der er værdien i det her. Så jeg synes lidt ikke, at det taler imod de politiske ønsker om, hvordan samfundet skal udvikle sig. Det er bare mere realistisk bud på, hvordan mulighederne er, og råstoffernes mulige positive rolle i den samme. Før, Kupik, da du udmalede det mere, det potentielt mere negative scenarie, der endte du modstræbende, men du endte jo der, hvor den analyse meget hurtigt ender, nemlig i bloktilskuddet og i det grønlandsk-danske forhold. Hvis vi nu starter med det, du lige sagde nu omkring rapporten her og de perspektiver, den opstiller sådan en sund basis for en strategi frem mod større selvstændighed, men baseret på realiteter. Hvis du så et øjeblik flytter dig ud af din mentale look-tilværelse og til København, hvor vi nu sidder i aften, hvad er egentlig for dig at se, hvad er det, der vil være Danmarks rolle i det her forløb? Hvad er det for en politik? Hvad er det for en signalgivning? Hvordan er det egentlig, hvis du var dansk politiker og ikke grønlandsk politiker, hvordan vil du så gribe den situation, der nu eksisterer inden for rigsfællesskabet, an? Ja, jeg har jo faktisk været dansk politiker en overgang, ja. Fordi jeg var medlem af Folketinget. Jo, men det er jo rigsfællesskabets Folketing, ikke som du? Jeg vil jo gøre alt for et konstruktivt samarbejde. Og som jeg refererede tidligere, så er selvstyrets ånd jo en ny ramme om det samarbejde, som vi har mellem Grønland og Danmark, for at skabe en lysere fremtid for Grønland. Og gerne til nytte for Danmark også, ikke at forklemme. Altså, der er altså nogle politikere i Danmark, der mener, at det eneste, man skal fokusere på, det er, hvad der er til nytte for Danmark. Men i den ånd, så tror jeg også, at nu har jeg så været på Christiansborg et par gange her i løbet af de sidste dage, og jeg kan mærke, at man også bevæger sig derhen. Ikke? I stedet for nogle meget rigide holdninger til, hvad man kan og hvad man ikke må, og den her berøringsangst, som jo har præget hele diskussionen de senere år om Grønland. Hvad kommer det af, Kupik, den der berøringsangst? Jeg ved det ikke, altså. Jeg tror, at der er en masse misforståelser. Hvad er det, vi er bange for at røre ved? Jamen, man skal helst ikke blande sig i, hvad grønlænderne går og roder med selv. Og det forstår jeg ikke, altså. Det er jo en eller anden forestilling om, at altså faktisk anledningen til, at vi skrev den her berygtede kronik, det var jo, at vi fandt ud af, at dansk kapital og pensionsfonde og dansk industri mente på det tidspunkt, at nu var det forbudt for dansk kapital at bevæge sig ind i Grønland. Og vi måtte sige et eller andet, som kunne modvirke den meget bestandte opfattelse af, med selvstyrets indførelse, så var Grønland blevet et forbudt land for Danmark. Ikke? Og det er jo umuligt at forestille sig altså den dag i dag, at det skulle forholde sig sådan. Men hvis vi vender tilbage til, altså mere konkret, hvad er det så for politiske muligheder, der ligger i situationen nu, set fra en dansk synspunkt? Altså igen, hvis du forestiller dig, at du siger, det tror jeg sådan set, at jeg er helt enig med dig i, at det vil vel stort set alle danske politikere, i hvert fald rigtig mange, skrive under på, vi skal engagere os konstruktivt og i selvstyrelovens. Og altså så langt tror jeg, rigtig mange er enige.
Men hvad indebærer det mere konkret? Hvad er det for muligheder? Hvad er det for åbninger? Hvad er det for steder? Danmark, dansk kapital, dansk industri, kunne og bør og skal angribe. Altså hvis vi gentænker ind i jeres fælles kronik fra det her år tilbage, hvor udvalget her blev et konkret resultat, og nu har vi så rapporten. Men hvad er det så, der er så at sige angrebspunkterne eller indfaldsvinklerne? For jeg tror, det er et spørgsmål, som rigtig mange her i byen har svært ved at svare på. Du bliver jo ved, som om I ikke kunne svare på det. Men faktisk er der jo sket noget siden da. Jeg ved, at danske pensionsfonde indbyrdes snakker om, hvad for en strategi kan vi anlægge på det her? Hvilken rolle kan vi spille i den her fase af en mulig udvinding af mineralske råstoffer i Grønland? Det er der trods alt noget. Jeg ved, at ministerierne, det var sådan noget, der blev påbegyndt i min tid. Jeg kan ikke huske, hvad ministerierne hedder i dag her i Danmark. Jeg ville måske være den eneste i Danmark, der vidste, hvis jeg gjorde. Et eller andet ministerium, som har med vækst og erhverv og sådan noget at gøre. Og et tilsvarende ministerium i Grønland arbejder sammen for at lægge en mulig strategi for dansk involvering i den her fase af tingene. Så altså man er kommet ned på et mere konkret niveau og prøver at se på, hvad skal der til, hvordan gør vi det, i hvor store mængder, hvornår og hvem. Så det synes jeg, der er et udmærket udkommet forløb. Og du regner med, at der, eller din opfattelse, at der i Grønland er interesse for, så at sige, i virkeligheden, at opbygge tættere bånd på disse økonomiske investeringsmæssige felter, eller sagt, måske lidt mere polemisk, er der en vi har lige haft en diskussion, som nogen måske har lagt mærke til her i landet for nylig, om at kapital, og er der forskellige kapitalinteresser, vi hellere vil samarbejde med end andre. Er der nogen kapitalister herunder danske, som Grønland hellere vil samarbejde med end andre? Jeg ved ikke, om der er forskel på kapitalister, afhængig af hudfarve eller religion eller seksuel overbevisning. Eller nationalitet. Men der er selvfølgelig nogle reguleringsmæssige og forretningskulturelle ting, som man umiddelbart kan forholde sig til. Som I tidligere sagde, så det lykkedes jo for os i Grønland at opbygge et sådan kopisamfund, hvad det offentlige angår, altså en kopi af det danske offentlige system, der har vi lavet i Grønland. Der var det uheldige ved det, at her er det bygget op for 5 millioner mennesker, og vi er kun 56.000 i Grønland, så det skal vi rette lidt ind på. Men kulturen er kendt, sproget er kendt, skattelovgivningen er kendt, erhvervslovgivningen er kendt, fordi vi overtager EU-lovgivningen på samme måde, som Danmark gør, uanset vi ikke er medlemmer. Så alle forudsætningerne ligger der jo. Og det vi har prøvet at pege på, det er, at dansk erhvervsliv, dansk kapital har indlysende fordele i forhold til alle mulige andre kapitalister rundt omkring i verden. De kender systemet ud og ind. De har selv lavet det. Så ja, det ligger jo sådan set åbent. Tak. Nu kunne jeg godt tænke mig at vende om med jer. Og høre, jeg tror, jeg vil gå rundt, fordi jeg tror, er det ikke det logistisk mulige? Det gør du bare. Ja, ja. Og så er det dig. Jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, om det der forslagene i rapporten lyder på en olie for olie eller olie til olie strategi og investeringsstrategi. Og det vi hørte på debatten her forleden dag var, at i Danmark og i Grønland var man enige om, at der ikke skulle være statsfinansiering i investeringerne. Jeg kunne godt tænke mig at høre dig, Kupik, i forhold til den der anbefaling, eller jeg ved ikke, om det er en anbefaling, det er i hvert fald en idé til olie for olie-strategi, at Danmark har en statslige puljer på et eller andet sted. Det er, Danmark er jo også en olienation. Hvad synes du om den idé? Jeg synes, det er en fremragende idé.
Men altså, årsagen til hele diskussionen om statslige midler i Grønlands råstofindustri kom op at køre, det stammede i virkeligheden fra en helt anden diskussion. Nu er aftalen om selvstyret jo sådan, at vi har lavet en bagatelgrænse på 75 millioner i overskud, når og hvis pengene begynder at strømme ind fra olien eller andre råstoffer, at det er forbeholdt Grønland. Resten over 75 millioner, det deler vi 50-50 med den danske stat. Og i virkeligheden er det jo 50-50, ikke? Altså 75 millioner er ikke meget i den, i den verden. Danmark ejede på det tidspunkt halvdelen af det, der er det nationale grønlandske olieselskab i dag, Nunaoil. Og midt under forhandlingerne så vi jo lige pludselig, at Danmark krævede faktisk mere end 50% af de indtægter, der ville komme i Grønland. 50% af overskuddet direkte, og så nogle andre penge via statsejede selskaber, som automatisk er indlemmet i industrien, fordi det i råstoflovgivningen står, at et nationalt selskab bæres med 12,5% i projekterne. Og så sagde vi, at det kan altså ikke passe, at Danmark skal kræve mere end 50% af de kommende indtægter. Så vi købte staten ud af Nunaoil, købte aktierne, så det nu er et rent grønlandsselskab. Det er helt anderledes, altså det set op, som er kort beskrevet i rapporten om olie for oliemodellen. Det vil man jo skulle investere på kommerciel, ud fra kommercielle betragtninger, som enhver anden investor, uanset hvem der måtte eje selskabet, som er et dansk selskab. Og ideen er jo så, at det grønlandske selskab også skal eje noget af det danske selskab. Og på den måde er det så ikke det samme som den diskussion, der udspandt sig dengang. Det her er en ny idé, som jeg synes er fremragende. Måske lige i samme forbindelse, Minik, kunne du lige uddybe lidt, hvad det er for et forslag, der her refereres til, og som Kupik netop kommenterede på? Jamen, det er jo sådan set lige præcis i forlængelse til det, Kupik også sagde med ånden, det her er jo sådan set at prøve at afsøge, hvilke muligheder der er for, at Grønland kan blive økonomisk selvbærende. Og da vi kommer til den konklusion, at mineralerne med efter alt sandsynlighed ikke kan gøre det, hvad kan man så ellers gøre? Så er det, vi siger, at olie er en helt anden ting, end det hårde mineraler, der angår økonomien. Prøv lige at forklare det. Altså, det er simpelthen bare, per definition, så hårde mineraler, de har en meget, meget lille profit, sådan noget hedder, men det giver forholdsvis et lille afkast i forhold til, hvor meget aktivitet du nu har, mens olie, det giver et meget, meget, meget større afkast til dem, der nu producerer det, og til samfundet, og hvem det nu ellers er, der er med i det. Og derfor så kan man sige, at det er et skalaspring mellem de hårde mineraler og olie. Men det vi kan se er bare... Prøv at sige noget her, også om tidshorisonten, de to ting. Ja, det er nemlig det, jeg vil sige. Og så er det jo bare det, at olien, det er udviklingen af det, der findes ikke nogen teknologi til den nu, der er ikke noget, der tyder på, at olieproduktion fra Grønland kommer i gang inden for de første, skal vi sige, 15-20 år, eller måske endnu længere. Men det er jo cirka den samme tidsskala, som olieproduktionen i Nordsøen muligvis kan holde. Og så kunne det jo være, at man kunne sige, okay, men siden vi er nu er et fællesskab, så kan vi dække lidt for hinanden. Vi kan, og for små økonomier, som både Danmark og Grønland er, selvom det er på forskellige skala, kan man sige, at det er jo altid godt, at udsvingene ikke bliver alt for store. Så hvis man nu kunne prøve at dække lidt for hinandens udsving ved at have gensidige parter i hinandens olie, kan man sige, at det er selvfølgelig en risikoinvestering i Danmark, fordi Grønland ikke har noget olie nu, det har Danmark. Men derfor kunne man alligevel godt måske nævne i det her fællesskab, for at sige, at hvis vi nu har gensidig ejerskab i hinandens, så kan vi altså udjævne de her sådan, svingninger, der er i vores indkomster på det her, og sådan at begge parter kommer ud af det i en bedre situation, end hvis det ikke havde gjort det her. Så man kan sige, at det er et rigtig godt eksempel på netop det her gensidige gavn af fællesskabet. Tak. Så er der et spørgsmål til her. Jeg hedder Martin Abels, og jeg vil spørge, om man kunne forestille sig en model, hvor at man fordi vi hørte jo forleden dag den over ved vores frue kirke, hvilken stor velvilje det var for de danske politikers side, og man erkendte, at man havde ovenikøbet Claes Hjort, erkendte, at han havde været sent i optrækket,
i forhold til det. Kunne man forestille sig en periode, hvor man havde et lidt større bloktilskud, som var målrettet, kan man sige, udvikling af nye erhvervsfelter? Og der tænker jeg på, at det virker stadig på mig ordentligt besynderligt, at man ikke kan udvikle brugen af havets ressourcer. Det vil altså tang af forskellige slags, og det kan være sælfangsten, og det kan være hajer osv. osv. Må ikke der var en eller anden form for produktet, der kunne skabes et egentligt marked? Fordi vi ved alle sammen, hvor økologisk katastrofisk det er, det vi gør nu ved at producere svin, køer osv. osv. med de meget dyre omkostninger, der er i dag. Her er der altså tale om nogle kalorier, der i forvejen er der ikke nogen, man skal producere. Jo, altså man kan jo forestille sig alt i dag. Jeg tror bare ikke, at det skal være i form af bloktilskud, men som det er blevet skitseret, i form af et konkret samarbejde om at udvikle nogle ting. Og ikke passive penge, men man ligesom putter ind som kompensation for nogle ting, der måtte gå dårligt, ikke? Og man måske taber penge på forskellige forkerte dispositioner. Så jeg kan sagtens forestille mig nogle konkrete samarbejder om udvikling af forskellige erhverv, og ikke som sådan passivt plottilskud. Tak. Så skal vi op. Jeg hedder Martin Bisler. Der er en anden kreativ idé i rapporten, som jeg gerne vil høre lidt om, når Kupik beder om den. Man prøver at vende spørgsmålet om råstofferne på hovedet, i det man siger, hvad nu, hvis vi giver afkald på at udnytte råstofferne? Og det kunne vi godt kapitalisere i form af nogle geoparker. Det vil sige, at det vil kræve, at Grønland afskaffer muligheden for at udnytte råstoffer i nogle områder, mod at det internationale samfund, som elsker at sejle rundt i uberørt natur, vil betale en afgift om året for, at Grønland ikke udnyttede de pågældende råstoffer. Er det en idé, Kupik, som du synes er værd at diskutere i den flerstrengede strategi, så vi skal have alle de mange forekomster, der skal udnyttes, men vender arvesøget lidt på hovedet? Ja, man kan jo forestille sig alt i dag. Men jeg tror i virkeligheden, at du vil være i stand til at udbrede dig langt mere kvalificeret om det, end jeg kan. Men ideen er jo ikke, i hvert fald ikke ny for mig. Jeg har faktisk siddet i nogle sammenhænge og diskuteret den mulighed. Den er bare ikke udviklet endnu i en form, hvor man sådan på mere konkret plan er i stand til at tage stilling til, om først og fremmest, om det kan lade sig gøre. For det andet, om det er rigtigt, at den løshængende kapital findes et eller andet sted, som man kan hente ned. Jeg ved, at der i verden måske er to eksempler på et arrangement, som det, du skitserer. Det ene det er man vist holdt op med, og det andet er vist noget skræntende i øjeblikket, men altså, det er jo så at sige kendt, godt nok i meget begrænset omfang. Men jeg kan ikke på stående fod tage stilling til, om det er realistisk, og om det er ønskeligt, i den forstand, at altså blive betalt for ikke at gøre noget, det er et eller andet inde i mig at protestere med det samme, som altså nogle af de store problematikker, synes jeg, vi kæmper imod, det er den her passive forsørgelse. Og hvis man skal betales for at lade være med at gøre dit, og så næste gang skal man betales for at lade være med at gøre dat, så skal vi til sidst slet ikke røre en finger, og så skal vi lade tingene ligge, og så kan vi leve godt. Men altså, jeg ved, at man har prøvet det af rundt omkring i verden. Tak. Der blev sagt, at der er nogen, der betragter det her rapport som pessimistisk og alt det der bag med rigsfællesskab og så videre. Jeg synes for så vidt, den er enormt positiv forstået på den måde, at den jo rent faktisk selv på de, hvad jeg også betragter, lidt pessimistiske forudsætninger, faktisk giver mulighed for at opbygge en råstoffond af en
godt nok begrænset størrelse, at dække gabet, som man skal huske på, det er fra 0 til 1,6 milliarder, men det er først 1,6 milliarder, først i 2040. Så man har tid til at komme igennem den her proces. Mineralerne kan faktisk dække gabet og lave en vis opsamling af færdigheden. Jeg vil lige ved at sige, mens vi venter på olien. Til gengæld så skyder den jo rimelig stort hul i spørgsmålet om økonomisk selvbærenhed, eller hvad det nu hedder. For kurven, de ligner jo en hængekøje, hvis man ser på dem. Og det ved jeg ikke, det er jo fordi sådan siger tallene, men man kunne også komme til at tænke på, men det giver jo en meget stor grad af komfort, at man har bloktilskud som en af de store, sikre indtægtskilder i den her sammenhæng. Så man faktisk har rigtig, rigtig lang tid, også med en forsigtig mineralstrategi, til at udvikle samfundet og så, som jeg siger, vente på olien og selvstændigheden. Vil du først? Ja, altså jeg synes i hvert fald, at der er flere aspekter af det her med den langsomme ting. Det ene er, at det faktisk kan gøre en forskel på økonomien. Det er jo ligesom det første udgang på for det. Men det andet er jo, at hvis man har den der langsomme og muligvis realistiske opbygning, så gør det også muligt, at den grønlandske befolkning bliver dem, der bliver deltagere i det. Og det er jo det, som er ligesom også bagsiden af medaljen, hvis man får en hurtig opbygning. Det er, at den grønlandske befolkning ikke kan nå at blive deltagere i, kan man sige, eventyret. Så det vil være nogle andre, der dels måske i vist omfang løber med pengene, men mørker med jobbene. Så derfor så er der jo meget faktisk vundet ved, at det nok ikke går så hurtigt, som nogen ønsker sig, tror jeg i hvert fald. Og så med hensyn til, at de mineralske råstoffer ikke kan give den her selvbærende økonomi, det betyder jo så bekendt heller ikke, at det er en umulighed. Vi har kun forholdt os til, hvad mineralerne kan gøre. Seminarerne kan være på det, der kan finde på noget andet. Jamen, altså, jeg tror også, at vi kan ikke nøjes med at konstatere, at den nuværende situation, hvis ikke den ændres, så ser kurverne sådan, som de gør. Eller så ser kurverne ud, som de gør. En stor del af øvelsen går ud på at ændre de her kurvers bane, sådan så de faldende indtægter bliver til stigende indtægter, og de hastigt accelererende udgifter ikke accelererer så hurtigt, som de gør. Og jeg udbredte mig om reformer og hvilke indsatser og prioriteter, som jeg mener, man skal gøre sig. Så jeg sagde også lidt tidligere, jeg synes virkelig, det er meget opløftende, at der er en realistisk mulighed for at klare sig igennem og komme ud på den anden side. Hvis man ser på tingene sådan, som de ser ud i virkeligheden. Tak. Så er det Adam Hansted. Kupik, du har talt om, at det er væsentligt at blive ved med at skabe nogle relativt stabile forhold for industrien, hvis man har lyst til at få en solid råstofindustri. Nu har vi jo en nylig politisk forlig, eller en nylig politisk aftale i grønlandske parlament om, at man har lavet en principbeslutning om, at man godt kan udvinde uran. Det har dit parti sagt, at hvis I kommer til magten igen, så vil I kigge på den beslutning. Burde I så ikke, hvis du skal følge dit eget råd, burde I så ikke simpelthen sige, lad os lave nogle stabile beslutninger og sige, det her, det anfægter vi ikke. Nu er det gennemført, så kører vi videre. Og så lader vi være med at skabe den usikkerhed om, hvad vi egentlig vil på det punkt. Jo. Altså jeg må bare indrømme, jeg er ikke så meget for at bevæge mig ud i en debat, hvor jeg ikke har nogen modpart i aften. Det vil ikke være fair at sidde og udbrede mig om noget, som jeg ikke er enig med min regering om. Så fair er jeg nu alligevel. Men jeg vil sige, at som på det konkrete plan, der kan det på et tidspunkt blive umuligt at ligesom rulle beslutninger tilbage. Det kan blive kanon dyrt. Det kan blive ødelæggende. Så jeg vil sådan ligesom lade den hænge i luften og sige, det er et spørgsmål om tid, det er et spørgsmål om den konkrete udvikling, og det er et spørgsmål om at skåne det grønlandske samfund for problemer, som vi måtte kunne skabe
udelukkende på grund af forskellige politiske opfattelser. Tak. Og jeg kan måske lige tilføje for at bekræfte også det første her, Kupik sagde, at vi har sådan set aftalt, at netop fordi vi ikke har regeringspolitikere i panelet i aften, så vil vi ikke ind i sådan egentlige politiske diskussioner omkring de aktuelle politiske spørgsmål, fordi det er ikke helt fair, når vi ikke har den anden side i grønlandsk politik. Derfor vi holder det på den abstrakte plan, men dog uden det bliver for abstrakt. Så er der et spørgsmål heroppe. Det er en lang længe, vi har. Tak. Jeg hedder Jan Frische. Jeg skal lige... Det første spørgsmål, jeg ville have stillet, det drejede sig faktisk om uran. Så det har vi nu fået berørt. Jeg tænkte, om der var en særlig grund til, at det ligesom blev holdt ude af debatten. Men det har vi fået berørt nu i hvert fald. Med hensyn til det der lille punkt, som Kupik Kleist nævnede, om at han brød sig ikke meget om at få løn for noget, han ikke lavede. Det har vi altså vældig, vældig gode erfaringer med i Danmark. Det har vi i mange års erfaring. Vi kalder det braklægning. Okay. Så der er måske noget at hente der. Ja. Men det kommer først efter I har udnyttet jorden, ikke? Efter I har slæbt. Hvad med den vedvarende energi? Ja. Udviklingen på Grønland? Det er fuldstændig rigtigt, at det er et emne, som på et vist omfang også er godt på. Der er rigtig mange, hvad nu kan man sige, emner, som vi ikke har i vores rapport. Vi har meget klart i starten sagt, at vi vil koncentrere vores fokus på malme, de hårde mineraler, på olie og gas og ikke på andet. Men det er klart, der er et potentiale inden for vedvarende energi, både på altså, der er vandkraft, det er jo helt åbenlyst meget, meget stort potentiale. Og det er en helt anden historie. Og den kan kobles til udvindingen af de mineralske råstoffer. Hvis man har tilgængelig billig energi fra vandkraft, så kan man jo sænke tærsklen for at starte råstofprojekter, eller man kan lave noget værdiforbedring af råstofferne i Grønland. Men vi har simpelthen sagt, at vi har ikke engang haft et år til at lave den her rapport, hvor man vil så holde næsen i sporet og så køre efter mineralerne, olien og gassen. Men det er helt klart, det er et meget vigtigt emne, som potentielt kan have en ganske positiv effekt. Og du kan se, at Grønland har jo allerede meget stor glæde af at dække sit elforbrug, 80% cirka, ikke? Med vandkraft nu. Tak. Så har jeg to spørgsmål tilbage fra salen, et enkelt fra mig selv. Og så regner jeg med, at det nok er ved at være det. Her kommer altså næste sidste spørgsmål fra salen. Jeg synes det er en fantastisk... Jeg hedder Henning Bundgaard. Jeg synes, det er ganske fantastisk, hvad I belyser. De økonomiske analyser, råstofovervejelser på kort og på lang sigt. Kupik, du efterlyser det her med det konkrete. Hvor er det konkrete i det, vi taler om her i forhold til den enkelte grønlænder? Er det her... tekniske byer, man laver langt ind i fjellet, hvor grønlænder aldrig får kontakt med dem. Nu bliver der nævnt vandkraft. For 4-5 år siden, hvor man byggede vandkraftværk nord for Sisimiut, der kunne man se, at der var kommet en hel by sejlende dertil, som var selvforsynende. De tog ikke engang ind til Sisimiut og købte cigaretter. De levede derude. Der var, som jeg så det, en grønlænder, der arbejdede der. Han kørte med en vandvogn, hvor han... pøset vand ud på en vej, for at det ikke skulle støve for meget. Grønlænderne var der ikke, de interagerede ikke med den nærliggende by. Hvad tænker man om det, når at man skal, hvis man forhåbentlig skal udnytte ressourcerne i Grønland, hvordan får man grønlænderne involveret i det, sådan at man heller ikke malker byerne, sådan at man måske får 25-årige grønlandske mænd og kvinder til at drømme om at være del af det her, uddannelsesmæssigt eller på anden måde. Er der nogle overvejelser om det, man skal måske være klædt på et tidligt tidspunkt? Gør man noget med det politisk, sådan at man måske også giver den enkelte grønlænder et vist ejerskab i forhold til alle de her store, store tanker og overvejelser? Men altså, det fylder meget i debatten. Og det er rigtigt, at nogle af de projekter, de ligger hundredvis af kilometer væk fra beboede områder.
Nogle ligger tæt ved byerne, nogle ligger alt for tæt. Jeg vil nøjes med at fortælle en historie om, hvad olieselskabet Kern er kommet ud med omkring deres rekruttering af arbejdskraft fra Grønland. De har åbenbart haft enormt svært ved at rekruttere arbejdskraft til opgaver, der ligger langt væk fra, hvor folk bor. Og det kan jo så være, at de har anlagt en eller anden strategi, som måske ikke var særligt befordrende for dem, der gerne vil arbejde sådan nogle steder. Men deres analyse går på, at de væsentligste forhindringer for, at folk ville tage sådan nogle jobs, det var, at man ville komme til at bo på en brugerplatform i 2 måneder, uden kontakt til familien eller der, hvor man nu boede. Og at det var den væsentligste årsag til, at de ikke kunne rekruttere folk nok, eller rekruttere det antal mennesker, som de i virkeligheden ønskede sig. Jeg tror, det kommer til at forholde sig anderledes med de her, med de andre projekter. Man skal skelne mellem etableringsfasen, altså anlægsfasen, hvor man bygger veje, dæmninger, springer miner osv. osv. Og så driftfasen. For et af de kendte projekter, jernmineprojektet ved Nuuk, der regner man med, at der skal være 3.000-4.000 anlægsarbejdere i et vist antal år. Og bagefter, så vidt jeg husker, 700 mennesker regner man med, at der så er i driftsfasen. Og det skelner selskaberne også imellem. De vil hente den største del af den arbejdskraft, de har behov for fra udlandet i anlægsfasen. Til gengæld har de en ambition om, at de vil prøve at hyre folk fra Grønland til driftsfasen. Så der er en masse overvejelser omkring grønlandsk arbejdskraft i de her projekter. Men der indgår så alle mulige andre ting i de her debatter omkring sprog, om hvordan man organiserer arbejdet. Er det, helt nødvendigt, at man skal kunne snakke et teknisk engelsk for at kunne arbejde de her steder? Kan man organisere sig ud af det? Og så videre, og så videre. Så det er et element, som fylder meget i debatten. Men igen, så bliver jeg nødt til at sige, vi har jo i nyere tid ikke rigtig prøvet det. I hvert fald ikke i den målestok, som der bliver snakket om i dag. Så det er jo et nyt land for alle. I Marmorlik i gamle dage, der havde de masser af grønlandske minearbejdere. Guldminen i Sydgrønland har haft en rimelig andel af arbejdskraft fra Grønland. Så det kan lade sig gøre. Nå, Søren Gregersen. Jeg synes, jeg har hørt mange miner nævnt i tidens løb. Er det sådan, at det kun er nye projekter, der er realistiske for en fremtid? Eller er der noget, der kan, hvor man kan bygge på det tidligere? Altså for eksempel med grønlandsk involvering. Altså, man kan i hvert fald sige, at de projekter, som er langt fremme i modning nu, det er jo i hvert fald forekomster, som har været kendt i meget lang tid alle sammen. Typisk mere end 50 år, nogle af dem 100 år. Og der har været sådan bølger af forhåbninger om, at de ville komme i gang snart. Og med hensyn til, hvad man kan bygge på af kompetencer, som eksisterer i forvejen, skal man jo sige, både altså så deltid nu, hvor man laver en masse mineral efterforskning, der kan man jo bruge folk, som faktisk allerede er vant til at færdes i naturen og sejle joller og både og alt muligt andet. Så det kan jo en hel masse kompetencer, som ikke er udnyttet godt i dag. Men så i produktionsfasen, der er det jo også sådan, at meget stor del af det, der foregår i miner, det er jo elektrikere og rørlæggere og alt muligt. Altså, det er jo ikke alt sammen folk, som er specialiseret i lige præcis at bryde malm. Det er meget af det faglært arbejde, og måske også noget, som er mindre faglært. Ikke? Men det vil sige, at barrieren for at komme ind i det, den er måske ikke så høj, som mange forestiller sig. Altså jeg tror, der er mange, der tænker, at det ligesom er meget langt fra at være, hvad man nu er i Grønland, til at arbejde i en mine. Men for mange vil det være stort set det samme arbejdsfunktion, som du foretager dig til daglig alligevel. Så jeg tror ikke, at det der spring, det er ikke, det, det,
så voldsomt, hvis du var noget i den retning, du spurgte dig. Jamen, jeg kan måske lige tilføje, at jeg tror, at der i dag er 5 udvindingstilladelser, altså licenser, som man kan gå i gang med, hvis man har lyst. Man har fået tilladelsen, man har fået licensen. Også gamle marmorikmine er der faktisk en ny licens til at udvinde bly og zink, så vidt jeg husker. Og nogle andre, en række forskellige projekter. Men verdensmarkedspriserne på de her metaller er ikke, eller det giver i hvert fald ikke udsigter til, at det kan blive rentabelt at genopstarte de her miner, så de ligger og venter. Tak, så kunne jeg godt tænke mig at i virkeligheden, som det sidste spørgsmål til jer, til hver især at starte med Minik, og vende tilbage til det spørgsmål, som Karina stillede. Hvad er egentlig, hvis I sådan skal opsummere, og ikke ud fra de økonomiske, men mere ud fra, hvad er det for bærende værdier, I hver især ser for det grønlandske samfund, som det skal lægge til grund for at løse de udfordringer, for at manøvrere i de her komplicerede farvand og økonomiske samfundsmæssige problemstillinger. Hvad er det for en slags samfund? Hvad er det for værdier, det samfund skal bygge på? Og nu får Kupik baghåndsfordelen ved, at du skal svare først, men nu er jeg jo advaret, fordi I har jo allerede fået spørgsmålet for lidt siden. Altså, jeg synes jo, at det er et meget, meget banalt svar, og det er jo ligesom alle andre samfund, at give dets borgere, det enkelte individ, maksimale muligheder for at ligesom, forløse sine drømme og gøre, hvad man altså, have et godt liv simpelthen. Det er meget banalt. Det er selvfølgelig måske lidt sværere at karakterisere. Hvis du snakker med folk i Grønland, ligesom du gør alle andre steder i verden, så er det cirka det samme, folk efterspørger. De vil gerne have mulighed for uddannelser, de vil gerne have mulighed for at have et arbejde, de vil gerne have sundhedsvæsen, de vil altså godt skolevæsen, alle de her sådan fuldstændig normale, banale ting. Der er jo ikke ret mange ting, som adskiller grønlændere ønsker fra alt muligt andet. Der er måske en, du mærker, hvis du er til et selskab i Grønland, hvis du er til et i Danmark. Det er forskellige måder, det foregår på, alt muligt andet. Men det er jo det samme, stort set, folk gerne vil, og det er netop at forfølge deres drømme. Og det synes jeg jo netop, at det er det, igen, for at nu gentage mig selv, det er jo en af de ting, som netop et rigsfællesskab med 2 forskellige parter, det giver mulighed for at forfølge flere drømme, end bare at have den ene af delene. Tak. Kupik? Kina syttetin, että siinä on pitämpiä osa toisua. Amma, sotke tässä on kadus siinä syttet, että siinä on missä. Että niin jää niin, että niin nämmöistä se on iso, että kun tuohon näet siinä, kun ikin nousut rälin kinnissä. Amma, niin usä, että uumas jo silin, niin tunga verrastu, niin usä, se kannuu, että siinä on iso, että se on pitämpiä osa. Der er nogle helt grundlæggende værdier, som altså for eksempel at kunne snakke sit sprog, uden at man kommer til at danne et mindretal, hvor identiteten drukner, tror jeg er væsentligt, og en ting, der fylder meget i den måde, som vi snakker om de her ting på. For mig er en anden helt grundlæggende værdi, at vi er meget, meget stærkt forbundet med naturen og de levende ressourcer. Altså den måde, som vi skaffer føde på, det præger jo alt, hvad vi foretager os. Ikke? Og det er jo en egen identitet, som i virkeligheden stammer fra den måde, man får mad i munden på. Og det tror jeg er noget af den balancegang, som man bliver nødt til at være opmærksom på. Og det mener jeg også, man peger på i rapporten. Altså man skal være morderlig, påpasselig med ikke at kaste alt over bord, fordi man finder noget nyt, som man tror er lyksaliggørende. For har man mistet sit fundament, så har man stort set mistet alt. Tak til Kupik, tak til Minik, tak fordi I kom, tak alle sammen. Jeg vil også sige tak til jer som publikum, som er kommet med så kort varsel.
Først og fremmest vil jeg selvfølgelig sige tak til jer tre. Tak til Bo, fordi du har ledet aften på så vildvis. Det har virkelig været et aften helt ud over det sædvanlige, synes jeg er virkelig, virkelig, virkelig spændende at høre om. Tusind tak, fordi du har ledet os gennem diskussionen, Bo. Tak til Minik. Tak til Kupik. Tak for en fantastisk aften.